Hej, kære fleksjobbere. Jeg retter et henvendelse til jer, fordi vi oplever, at vi får rigtig mange henvendelser af fleksjobbere lige pt. Vi får ofte ind og kan se på ansættelseskontrakter og lønsedler, at vi mangler mange overenskomstdele. Så vi synes, det er rigtig vigtigt, at I kommer til os, eller selv lige kigger igennem. Kunne der være noget, jeg mangler? Det kan være altså frit valg, det kan være altså pension, det kan være altså lønstigninger. Vi har jo altid, specielt på butiksområdet her, lønstigninger i marts. Og her kan det også være vigtigt at få snakket med arbejdsgiver om at få løftet lønloftet. Din mindste løn, den stiger. Konkret har vi lige haft en sag, hvor en fleksjobber rettede henvendelse i forbindelse med manglende lønstigning. Vi kiggede sagen igennem og konstaterede 5 år tilbage, var der ikke sket nogen lønstigning. Vedkommende manglede også at få frit valg og pension. Det betød konkret, at vi havde et krav 5 år tilbage på 90.000 kr. Til arbejdsgiver. Det er også vigtigt, at man får gjort det i tide og kommer til os så hurtigt som muligt. Pension har stor indflydelse på dit liv, når du engang forlader arbejdsmarkedet. Der er også meget modregning i forhold til det her flekslønstilskud fra kommunen af. Så når du bliver ansat som fleksjobber, så kom med din ansættelseskontrakt, så vi kan få den læst igennem. Så vi kan fortælle dig, hvad du skal gøre, og hvad der kan være rigtigt og forkert i den.